fuldstændig syg i hovedet, mand! På min barndom, så jeg udviklede mig til en anden sådan kæmpe idiot. Som de første to halve flat whites. Måske kan gøre sådan noget. Yes, jamen dag 3. Dag 3, ja. Det jeg har nærmest ikke sovet. På grund af... Ja. Undskyld. Ja. Skal jeg lukke døren? Ja, men altså, jeg føler ikke, vi har noget lige nu, så det skal jo bare lykkes. Prøv at se derinde i billedet her. Altså sådan den helt flotte side af mig. Kan du se, jeg har Slice træning i mig? Fedt, vi lige har noget. Altså, der skal fandme, der er noget klimarbejde. Det kan man sige. Ja. Du får en playback på den her. Det synes jeg, jeg kun har trænet 2 uger for det. Stærkt. Yeah. Everyone fails at something, but I can't accept not. So. Bare spille over i ribberne. Hej. Hej. Der var du. Du har ikke prøvet boks før, eller hvad? Jo. Masser af gange. Kan du ikke se det? Nej, det er vel... Er det ikke bare lidt freestyle? Nej. Det er langt fra freestyle. Det er bare fordi, jeg har en bror, der bokser. Det er lidt noget andet. Tænk på noget, ikke? Ja. Hvis nu man vil have dit nummer på den tidspunkt. Nej, Jonathan, det... Nej, fint nok. Må du være? Jeg har fået noget make-up på nu. Jeg kan mærke, jeg skal lige have... Jeg er ikke sur. Det er bare det. Jeg skal lige ind i rollen nu af. Ja, selvfølgelig. Jonathan Harbo, dag 3, CD. Ja, man kan ikke se mit ansigt lige nu. Hvad blev der hende der svenskeren, der var der i går? Jeg har bokset 15 år. Ja, selvfølgelig kommer noget godt i kassen. Altså, hvad regner du med? Det er mig, fucking Johnny Harbo, mand. Du laver knæk i knæet, så du laver sådan. Kan du se det? Laver knæk. Kom. Ja, ja. Og så gør det, du mener det, ikke? Gør det. Igen, du mener det. Kom nu. Jeg vil rigtig gerne se, hvor meget mand du er. Ikke? Skal vi vise dig sådan en lille low kick? Det må du. Ja. Cool, mand. Fucking hell, mand! Er du fuldstændig syg i hovedet, mand? Du fucking dumme hippie! Og hvad er det værste her? Du fucking runner, mand! Så står du her og skal vise mig en mulig lort! Du kunne have været sådan et stykke fra, så vælger du at fucking ramme mig, mand! Du er ikke engang uddannet stolt, mand! Ved du hvad du er? Du er bare en fucking hippie, mand! Du er jo dum i hovedet, mand! Kæmpe undskyld, Jonsson. Er det okay, eller? Om hvad er okay? Fuck nu af med dig, mand! Please. Hallo. Gå væk med dig, mand. Er du klar over, hvad den her krop er værd? Har du brug for noget? Fuck, jeg spørger dig meget! Er du klar over, hvad den her krop er værd? Det er i hvert fald meget mere end deres lorte kondomfirma! Lorte billige makkerpors, lorte billige fucking kamer, lorte billige sko, lorte billige... Alt er fucking billigt, mand! Fuck! Jonathan har været væk i en time nu, og vi ved ikke, hvor han er. Så... Hvad sker der? Jeg ved ikke. På min barndom, så jeg udviklede mig til en eller anden sådan kæmpe idiot. De andre havde en PlayStation 4, så jeg fik iPhone, havde jeg ikke iPhone. I USA blev jeg mobbet, her blev jeg mobbet, jeg blev mobbet over det hele. Og derfor, så må jeg gerne være et røvhul nogle gange. Så du ved engang, hvad folk hedder? Du kalder Asbjørn for Martin, og du ved selv engang, hvad jeg hedder. Jo. Hvad hedder jeg? Den skal du ikke lave på mig, den der. Hedder Tanja. Jonathan, du skal ind og sige undskyld.
Jeg kommer ikke til at sige undskyld, men det der kommer til at ske, det er, at nu kommer jeg ind, og så giver den fucking gas. For det er det, jeg kan. Nu kører vi full on gas. I level up with ease. Vi kom igennem. Ja. Sindssyge dage. Sindssyge dage, ja. Ja. Hold da kæft. Et show. Men altså, nu er det virkelig op til klipperen at få det hele til at... Jeg håber fandme, vi har noget godt. Mm. Det var ikke sådan lige, hvad vi havde forventet. Så I tror på, den her kampagne bliver god? Ja. Ja. Vi kører den en gang til. Fuck, fed, ja. Nice. Bedste. Ja, fucking sindssygt god. Nu har taget det gået de sidste 3 dage. Jeg synes, det er gået rigtig godt. Det har været totalt nemt at være på set. Fede dage, nemme dage, ikke noget drama. Hvad kommer du til at huske for de her 3 dage? Hvad jeg kommer til at huske for de her 3 dage? Helt klart, hvor fed jeg har været. Ja. Oplevelsen var fed. Altså, jeg tror også, at det har været en fed oplevelse for dem at have mig med på set. Vi har ikke så mange store stjerner i Danmark, så det er helt klart sådan en... Jeg tænker, det har været en syg oplevelse for dem at få lov til at være sammen med mig, ikke? Også for kameraholdet. Har du noget, jeg vil sige til drengene? Om jeg har noget, jeg gerne vil sige til drengene? Jo, det har jeg da. Skal jeg bare sige det i kameraet? Ja. Okay. Boys, jeg vil ønske jer alt held og lykke med jeres kondomfirma. Signed, J.H. Minisignaler. Kan man få en flat white 50 old? Ja tak. Merci beaucoup. I can put your mind at... Hey drenge, det er Marie Klipperen her. Så har jeg lige modtaget jeres materiale. Du siger bare lige noget. Hold kæft, en omgang lort, mand. Altså, jeg fatter ikke, at I har booket Jonathan Harbo. Altså, alle i branchen ved, at han er fucking douche. Ja. Yeah. Jeg ved sgu ikke lige. Kan I ikke lige prøve at ringe tilbage til mig? Tak. Hej.